den anden, og jeg er jo sanger. Jeg kender de kendte, og også med slanger. Jeg er på tur hele verden rundt. Hvad med dig? Og hele verden, det er nok lige frisk nok. Ikke helt, men altså. Sjælland. Ja, jeg har været på Sjælland. Det har jeg. Det har jeg. Jeg hedder Huxi, og jeg er fra Aalborg. Næsten journalist, der har engang mødt Voldborg. Jeg holder foredrag, men det er mest på biblioteker. Og det er okay. Får du så læst nogle bøger i pausen? Ja, mange. Og kommer der mange mennesker på dine biblioteker? Der er mange. Og så er jeg der også. Jamen, jeg spiller på Roskilde, flyver første klasse. Backstage er der altid champagne i kasse. Efter festen, ja, den holder vi i Dubai. Nå. Hvad med dig? Jeg har aldrig været i Dubai. Skal du tage at prøve? Jamen, det siger folk godt. Pas lidt på solen. Ja. Altså, tænker du lyser over sådan? Ja, men jeg forstod det godt. Forstod det godt. Jeg skal ikke blive ked af det. Nej, det er heller ikke. Men altså, jeg kører bus, for det synes jeg er hyggeligt. Flyvemaskiner, de koster så frygteligt. Det der med efterfest, det gider jeg ikke. For der kommer aldrig nogen. Det lyder også lidt kedeligt. Der kommer aldrig nogen. Ja. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg vil gerne komme. Jeg kender Karen, yeah. Jeg kender Karen. Jeg chatter med Pharrell. Jeg mailer med Jarlen. Jeg var i Letterman. Jeg var i Hvem er Hvem. Det er noget på TV2 Charlie. Hvem er hvem vil være millionær? Nej, nej. Det er noget på TV2 Charlie. Charlie. Det har jeg ikke set. Det er okay. Men jeg elsker Dolly Parton. Det gør jeg også. Jeg har en Dolly tattoo. Nej. Jo. Det har jeg også. No way. Jo. Det vil. Men verdens bedste sang, synes jeg, er 9 to 5. Er det, mener du det? Ja. For det er min yndlingssang med Dolly. Jeg elsker den. Working 9 to 5. What a way to make a living, Belly. Getting by, it's all taken and no giving. They just use your mind and they never give you credit. It's enough to drive you crazy.